Er trækkraft vigtig for dig? Så er Klaas klar til de helt store opgaver. Ikke mindst på grund af kraftfulde motorer med op til 530 hestekræfter. Men skal vi ikke bare give den en udfordring? Ja, der er en grund til, at vi siger best in class. Er du klar til at udfordre en Klaas? Så kom forbi din lokale forhandler til en prøvetur. Se mere på bestinclass.dk.